det er svært at få tid til. Men jeg synes, det er vigtigt, at vi prøver at øve det lidt hver gang, ja. Når jeg er her i hvert fald. Fordi at jo mere rutine han har i at se på bare dig, hvornår du gerne vil mere fremad, jo mindre... Nå. Ja, for eksempel, du kan få ham fremad. Om ikke andet, så følge efter dig. Det er næsten bedre, end hvis han vender røven til dig. Så vi går en anden. Hey. Ja. Prøv du at gå den vej, du gerne vil. Sådan at du går i den retning, du gerne vil. Yep. Og så følger han efter. Fordi lige nu er han i tvivl om, hvad for en retning du ønsker. Og så vælger han bare sin egen vej. Prøv at se, om du kan gøre det sådan, at det ikke er dig, der følger efter ham, men ham, der følger efter dig. Kom. Kom. Prøv bare at gå væk fra ham. Jeps. Bare gå. Vend dig og kig på mig. Jeps. Kig på mig. Bliv ved med at kigge på mig. Og gå i min retning. Jeps. Gå den her vej. Så dine fødder vender herhen. Ja, lige præcis. Så hent ham med. Fordi du er nødt til at simplificere det lidt. Sådan at han ikke, du ved, at han ikke hele tiden stiller spørgsmålstegn ved det, du laver. Så hver gang han kommer ud i problemer, så siger du til ham, prøv bare lige at følge efter mig. Og det kan du altid gå tilbage til. Og så derudfra kan du begynde at arbejde med positionerne. Men han er først lige nødt til at forstå, hvad det er, opgaven er. Ja, og med at starte han som en automat. Ja. Så han får jeg det. Lige at ro på ham, så kan du godt begynde at bede ham om nogle ting. Og så kan du prøve at ændre positionen til, at du er lidt bag ved ham, og sender ham foran dig. Ja, så du skal sende hans skulder væk fra dig. Jeps. Ja. Se om du kan finde en position bag ved ham. Ja. Sådan at du kan få lov at gå i den position, uden at han stiller rumpen ind til dig ved kløs og alt sådan nogle ting. Hop! Og så igen skal du have følelsen af, at han følger efter dig, ikke at du går efter ham. Ja, lige præcis. Fordi så er det lidt lettere at få lidt runding på hans krop, og så bliver cirklen også lidt lettere at udføre. Når du ikke hele tiden følger efter hans retning lige ud, men han i stedet for runder sig lidt i din retning. Netop. Ja. Og du prøver bare at drive ham lidt frem foran dig. Godt. Og du må gerne lave cirklen større og mindre, men det skal helst være lidt på dit initiativ, så det ikke bare er... at når han falder ind til dig, så accepterer du det, og når han trækker væk fra dig, så accepterer du det. Men prøv at eksperimentere fra det ud fra dit initiativ, ja. Og prøv at få det helt ned i kroppen, så det er ud fra maven, ligesom et eller andet punkt, ind i maven, at du styrer ham. Ja. Ja, lad ham lidt foran dig. Og hvis det er, at du kommer for langt foran, så gør du din cirkel en lille smule mindre, for så kommer du automatisk ned bagved. Ja, lige præcis. Fint. Og nogle gange, hvis det er, at du føler, at han trækker ud af, så prøv at se, om du kan lade... Jeg ved godt, det er fristende at tage tøjlen, men prøv at se, om du kan lade være med at tage tøjlen, og så drive ham fremad i stedet for. Fordi når du kommer til at tage tøjlen, så forstærker du det der med, at han vil gøre vui, sådan her. Så de gange, hvor han ligesom begynder at gå væk fra dig, jamen så prøv i stedet for at gå en lille smule mindre cirkel, så du kommer lidt mere bag ved ham, og så driver lidt på ham. Ja, fint. Rigtig godt. Og så kan du prøve at se, om du kan få ham til at tage sin mave lidt længere væk fra dig, sådan i en lidt versade bevægelse. Ja. Uden at han kommer helt ind til dig, men hvor han stadigvæk bliver ude på cirklen. Flot! Lige præcis, og ros ham, når han reagerer på det. Good! Rigtigt! Ja, fint, og prøv igen. Prøv lige lidt længere. Lidt så stille, så små signaler og heller lidt ad gangen. Indtil du mærker, at han næsten begynder at gå lidt på tre spor.
at det indvendige bagben rammer lidt mere ind på, under midten af maven, og ikke så meget ude i siden. Prøv at se, om du kan hente skulderen en lille smule tættere på dig. Okay, han går lidt tøvende. Han må bare ikke gå og bremse. Og jo mindre ekstremt bliver det, ikke? Ja. Så fra, at det måske fra begyndelsen var med, lidt mere sådan... Ja, det altså, var man mere, at mere i det hele, at han, det store hele vugger. Men det vugger jeg nu. Nu kommer han meget mere til på små ting. Ja. Ja, og du kan få lov til at arbejde med de små ting, fordi at de gange, hvor han reagerer lidt udad, der er det måske ikke sådan helt, hvad skal jeg, men mere sådan, at han kigger lidt spørgende på dig. Ja. Og det er trods alt en kæmpe fremskridt i forhold til, at han vender sig væk fra det, men i stedet for, så lytter han og spørger. Det forstod jeg ikke lige helt. Ja. Vil du hjælpe mig, eller vil du forklare det igen? Ikke? Det synes jeg er rigtig, rigtig fint. Ja. Det synes jeg er rigtig fint. Ja, du er så dygtig. Ja, du er så dygtig. Men det kan være, at vi skulle prøve at arbejde en lille smule med traversaderne. Vi har kigget på det sådan lidt i det små nogle gange. Og nu har du prøvet ligesom på cirklen, at du nogle skridt får en lille smule, hvis du henter skuldrene, mod piskesignal. Ja. Så det der første start på det, det er, at han ligesom accepterer, at den er deroppe. Måske også acceptere, at den rører ham lidt, sådan her. Og så kan du begynde så småt at forstærke det, hvis nu han ikke reagerer på det, ikke tager hoften ind, jamen så kan du lige så stille begynde at hjælpe ham til at forstå ved at røre ham på udvendig side. Ja. Så lad os prøve det en lille smule. Og det er virkelig vigtigt, at du laver det så gradvist, som du overhovedet kan. Så bitte baby steps. Fordi at... Bare lige lægger den der øjeblik, bare med piskens egen vægt, og så løfter den igen. Sådan at det bliver, det bliver meget gradvist ned og op. Fordi at, så kan du nemlig senere hen bruge den her duk-duk til at sige, hov, jeg mangler din hofte lidt. Ah, okay. Ja. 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 Og så igen har en fornemmelse af, at han kommer med dig, når du går en lidt mindre cirkel. Ja, fint. Lige præcis. Så du let kan flytte på hans skulder med bare dit kropssprog. Og så beder du ham forsigtigt om at holde skulderen ned og hoften en lille smule ind. Jamen det er fint. Men det er okay, han går lidt langsomt. Så der vil jeg bare blive ved med at holde pisten i den position lidt opad. Og så bare vente på, at han begynder at gå igen. Ja. Fint! Rigtig godt! Good. Og det er fint, han sakner farten. Det er bedre, end hvis han, du ved, ræser fremad. Så det, at han sakner farten, det er bare et spørgsmål om, at han lige skal lytte og lige forstå, hvad det er, du mener. Ja, så lige så forsigtigt. Fint! Kunne du mærke, den her gang mødte du ikke modstand? Nej. Der prøvede han ikke at tage hoften ud, når du gjorde det. Rigtig fint! Ja, lige præcis. Du er dygtig. Godt. Og det er bare så bitte reaktioner, han skal have ros for til at begynde med. Så det er virkelig også noget med, at du skal træne dit øje til at se det, når det er bare en lille smule. Og så hellere rosen en gang for meget end en gang for lidt. Fordi at lige nu, der er han lidt ligeglad med, om det lige lykkedes præcis perfekt i hoften. Så der vil han bare gerne have, at han får at vide ind i maden. Ja, det er skide godt, ikke? Altså, at han er i den samme retning, som du lige lægger pisken på og tager den fra. Ja. Lad os prøve til den anden side. Det var fint. Det var så fint. Kom. Ja, rigtig fint. Godt. Og du sender ham bare lidt foran dig. Ja, rigtig. Jeg kommer lidt mere dernede. Ja. Prøv at se, om du kender skulderen lidt med dig, så han ikke fortsætter med at gå væk fra dig. Ja, fint.
Så du har lidt en følgefornemmelse, selvom han går rundt på volden. Rigtig flot. Ja. Og så kan du lige prøve lige så stille, når han går ud på sporet med skulderen, og du ikke føler, at han falder ind. Så kan du prøve lige så stille at teste med at løfte pisken en lille smule. I retning af hans udvendige hofte. Ja, flot. Ej. Du kan se, så fint traværen kom allerede der. Super fint. Hej. Ja. Og han ser bare ud som om, nå, var det bare det, vi. Så sørg for, at han hele tiden følger med dig med skulderen, selvom han går frem foran dig. Ja. Så han fylder cirklen ud og tovet ud. Men uden at han sådan går lidt til højre med skulderen, lidt til venstre med skulderen. Sådan at han bliver så stabil som overhovedet muligt. Og det skal du vise ham med din retning og din krop. Så det virkelig bliver tydeligt for ham, at nu går vi i den her retning. Ja, lige præcis. Så du henter ham frem fra din krop. Ja. Og det må gerne gå lidt langsommere, lige når han skal prøve traværen. Når han kigger ud, er så lige en lille ringel med tøjlen. Du. Oho. Lige så langsomt. Ja, pas på, at du ikke ønsker for meget. Det der, det er fint. Det er rigeligt. Ja, det er fint. Ja. Prøv lige på den anden volde igen. Du styrer ham ud fra din egen mave og din egen krop, så det bliver tydeligt for ham, når han læser på din krop, hvad for en retning vi skal gå. Og hvis du så har brug for at hente hans skulder en lille smule, så læner du dig lige lidt væk fra ham. Ja, lige præcis. Godt. Sådan at bare gå en lille runde i spids. Ja. Sådan. Så er du bare lige så stille for positionen på plads. Og du går lidt rundt på cirklen, væk fra ham, men driver ham lidt ud af det. Ja, jeg får en lille dum position. Prøv at lave det samme med cirklen. Hver eneste gang den samme cirkel. Det. Og du skal være den venlige. Det er mig, der lige er den slemme. Sådan at han hele tiden føler, at han kan komme en cirkel, så du ikke går ud i ham hele tiden. Væk med skulderen. Ja. Du skal passe på, at du ikke følger efter din egen tegn eller din egen signalgivning. Ja. Så hvis du tager hånden til højre for at fortælle ham ud af, så skal du ikke tage hele kroppen til højre. Så er det kun hånden. Og hvis du tager hånden til venstre, så skal du ikke tage hele kroppen til venstre, men kun hånden. Kom. Fint. Så prøver du ham forsigtigt lidt frem foran dig. Men vi bliver stadigvæk ind på